Jeg hedder Christine Sommer, jeg er personlig træner. Jeg har arbejdet med personlig træning og træning i cirka 10 år. I dag vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvordan man kan blive stærkere, og hvordan man kan blive mere smidig, og hvordan det kan lette i en persons krop, når man har meget stillesiddende job. Det der sker med ens krop i løbet af ens liv, det er, at man bliver mere og mere stiv, fordi man ikke bruger kroppen ordentligt. Man glemmer nogle øvelser, og det der gør, når man glemmer øvelserne, det er, at man ikke kan lave øvelserne ordentligt. Og de simple øvelser, jeg giver jer her nu, det første bliver så et smidighedsprogram, vi laver, og velvære, og det næste program, vi laver lige bagefter, det bliver et mere styrkende program, som er let at lave, når man når man er på kontoret og bare lige har nogle minutter. De første øvelser kalder vi Sea Health øvelser. Det er et program, som en Dr. Cobb har lavet, og I kan slå op, hvis I vil læse noget mere om det, på z-health.net, så kan I læse lidt mere om det her. Men den første øvelse, vi laver her, vi starter med kroppen, og vi starter nedefra og op. Den første øvelse, vi skal have lavet, det er vores fødder. Vi tager en fod frem, tager hælen lidt ud, og så laver vi bare lige 3-4 vrik her. Sådan. Og det gør vi med begge fødderne her. De her øvelser her reagerer kroppen rigtig nemt på og let på. Vi laver nogle cirkler her til den ene side og til den anden side. Alle ledene påvirker hinanden i kroppen. Så det vil sige, at når jeg laver og bliver smidigere i en del af kroppen, så hjælper det også i en anden del af kroppen. Det er sådan, at det her det er så knæene, vi laver her til den ene side her. Vi laver 3-4 stykker til den ene side her, og 3-4 stykker til den anden side. Det er sådan, at ledene hænger sammen. Vi laver også nogle her for hofterne her. Det er 3 til den ene side, og 3 til den anden side. Det jeg var ved at sige før, det var, at alle ledene hænger sammen. Og de gør det faktisk på kryds. Og lige om lidt, så vil jeg fortælle jer om, hvordan de hænger sammen. Godt. Det var hofterne. Så kommer vi hen ned til bækkenet her, som vi skal tippe. En lille smule. Det er ikke ryggen, det er kun bækkenet. Inde i bækkenet her. Stille og rolige øvelser. I skal tippe frem og tilbage. Det løsner op for bækkenet her. Sådan her. Og så forfra, der skal I tippe fra side til side. Overkroppen er helt i ro. Og det er kun hofterne her, der bevæger sig. Godt. Sådan her, vi kører rundt. Bækkenet her, og vi kører den anden vej. Bækkenet hænger sammen med nakken. Så hvis man har nogle problemer med nakken, så kan det godt skyldes, at man har en stivhed i bækkenet og omvendt. Godt. Så kommer vi til ryggen. Kommer ned til en sidebøjning. Og så kører vi en cirkel hele vejen rundt om kroppen. Hele vejen rundt her. Så skal jeg rundt om navlen. Og så den anden vej. 3 styks. Hovedet er med afslappet, armene er med afslappet. Så har vi simpelthen og arbejder med rygsøjlen alle 4 retninger. Så det var rundt om kroppen. Så har vi armene ud til siden her. Så det er fra side til side. Arbejder vi igennem smidigheden og rygsøjlen. Bare ud til siderne. Og det er igen, læg mærke til, at benene er helt i ro, og det er kun overkroppen, der arbejder. Sådan. Godt. Nu er den foroverbøjning. Vi tager hagen først, skuldrene. Så ruller vi virvel for virvel hele vejen ned. Så kommer vi så langt ned som muligt. Du må godt have strakte ben her. Tag en dyb vejrtrækning. Så vil du komme lidt smule længere ned. Ruller I langsomt op. Virvel for virvel. Hovedet og armene til sidst. Og så kommer vi den anden vej. Tager 3 stykker sådan. Armene ned igen. Hovedet, skuldrene og rul, rul, rul. Hele det her program, det varer kun cirka 5 minutter. Man behøver ikke at lave alle øvelser på en gang. Man kan bare nøjes med at tage nogle morgen, nogle middag, nogle aften. Og så den sidste gang. Prøv at se, hvor meget dybere jeg kan komme ned nu, end jeg kunne første gang. Og det er simpelthen fordi kroppen, den begynder at blive varm over det hele.
Det var ryggen. Så har vi albuerne. Albuerne hænger sammen med knæene. Har man nogle problemer med knæene, så vil de her øvelser her med albuerne kunne hjælpe. Det er ikke altid, det hjælper, men det kan hjælpe. Og omvendt også. Godt. Så der er håndledene. Op og ned. Stille og rolige øvelser. Håndled og ankler hænger sammen. Sådan. Og så fra side til side. Så kommer det svære. Og lave en cirkel. Og det er så kun med håndledene, man laver cirklen. Og så den anden vej. Sådan. Så er det skuldrene. Tag armene frem. Og så laver vi en fin cirkel. Hele vejen frem. Tilbage. Op og frem. Fra siden ser det sådan her ud. Den her løsner op fra skuldrene. Skuldrene hænger sammen med hoften. Så hvis man har skulderproblemer, kan det være, at man skal lave hofteøvelser og omvendt. Sådan. Så kommer vi til nakken. Den her den er også lidt fra skuldrene. Vi tager en arm op, en arm ned, og så kigger vi ud over den arm, der er nede. Det skal helst være, at man kører en lige drejning, så næsen den er, man kan tage næsen ned eller næsen op, men kigger lige til siden. Kører fra side til side. Løsner lidt op for nakken. Sådan. Godt. Næste øvelse for nakken, som også kan løsne op, det er at tage, at næsen peger lige frem, og man lægger øret ned til skulderen. Sådan. Og den sidste øvelse for nakken, nej, vi har to. Vi har en her, vi laver et 8-tal. Kører op, laver et liggende 8-tal her. Kigger op, kommer ned, laver en cirkel, kommer ned, op og ned. Og så den anden vej. Sådan. Den sidste øvelse, som er rigtig god. Man plejer at sidde meget foroverbøjet og skuldrene fremme. Derfor er det rigtig godt at lave denne her, hvor man arbejder på at komme så langt tilbage som muligt. Det ser lidt fjollet ud, men det virker. Det kan godt være, at I kan mærke, at det knager og brager. Det betyder ikke noget. Det er kun godt, der bliver løsnet op. Sådan. Den sidste øvelse, der vil være god, hvis man har spændinger i hovedpinen, det er at lave nogle øjenøvelser. En kunne for eksempel være, at man sætter sine fingre til hver sin side, og næsen peger lige frem, og så kigger man fra finger til finger. Næsen peger stadigvæk lige frem. Op og ned. For der sidder nemlig også muskler omkring øjnene. Og hvis der er spændinger i øjnene, så kan det også omkring musklerne i øjnene, så kan man også få hovedpine af det. Så det er en rigtig god måde at løsne op her også. Man kan også lave en cirkel. Og den anden vej. Sådan. Nu har vi fået løsnet op for det hele. Det vil se for at lave en regel her. Så når jeg lægger mig ned her på den her stilling her, så vil I kunne se anklerne her. Anklerne hænger sammen med håndledene, eller fodledene hænger sammen med håndledene. Knæene hænger sammen med jeres albuer. Hoften hænger sammen med skuldrene. Og nakken med jeres lænd. Det er en meget god huskeregel, hvordan tingene er. Og så er det sådan, at det så er på kryds. Det foregår op i hjernen her. At det er den skulder og den hofte, der hænger sammen. For eksempel den albue og det knæ. Det forklares mere på seahealth.net, hvis I vil vide mere om det her. Det næste program, vi kommer til, det er styrketræningsprogram, og det var også cirka 5 minutter. Og alle øvelserne gentager I mellem 10 og 15 gange. Nu gentager jeg dem kun 5 gange, for at det her ikke bliver for langt program. Starter med benene. Det man kan gøre, når man har sin stol her, det er, at man tager hoftebreddes afstand, retter ryggen, og så tager armene op, mens man sætter sig ned. Og lige inden man er lige ved at røre stolen, så rejser man sig op igen. Det er en rigtig god øvelse for baller og lår. Så pas på, at knæene ikke kommer frem
men mere at knæene kommer bagud og numsen bagud. Nu viser jeg den igen her. Det her det er en meget typisk fejl, som kommer til at slide på knæene, og man kan faktisk ikke komme så langt ned, så sørg for, at numsen kommer bagud. At jeg armene fra oppe, og nakken den er lige på vej ned. Sådan her skal den se ud. Og kom op igen. Det er en rigtig god øvelse for baller og lår. Næste øvelse vi kan lave, det er at tage et ben frem, tage et ben tilbage, ret ryggen, skuldrene tilbage, lige nakke, og så køre stille og roligt ned, og op. Ned, og op. Denne her, der får man lige mere fat i ballen, men det er også en lårøvelse. Men når jeg kommer ned her, så bruger man ballen til at komme op med. Så den vil I kunne mærke lidt mere på ballen, når I prøver den her. Det der er vigtigt her, I har jeres skuldre tilbage, og igen knæene må ikke komme længere frem end tæerne, for ikke at belaste knæene for meget. Sådan. Super. En øvelse, der er rigtig god for at styrke lænden, ballerne, bagsiden af lår. Tag jeres hænder bag nakken, spænd op i maven her. Så læner jeg jer frem, bøjer lidt i benene her, hvis det begynder at gøre ondt her. Spænd for meget i lårene, og kom op igen. Kom langsomt ned. Det der er vigtigt her, det er, at jeres lænd er så lige som muligt. Så når I er nede, så skal I ikke bukke her. I skal faktisk sveje og have stærk ryg. Op og ned. Den vil I kunne mærke i baller og lænd. Sådan. Godt. Så har jeg taget en elastik her. Den er rigtig nem at bruge. Og den kan bruge alle steder. Man kan tage den med alle steder, for den er let, og den fylder ingenting. Og den koster ca. 100 kroner i butikken, så den er også meget billig. Og man kan fx sætte den fast i et dørhåndtag. Når jeg sat fast i et dørhåndtag her, så vil jeg vise jer nogle øvelser. En god øvelse, den er for ryggen. Står I med ryggen til. Tager I armene her, og så kører I dem forbi brystet her, og albuerne bagud. Nu viser jeg dem lige her. Og siden, og hvor den ikke hopper af. Men det er, at man arbejder med armene bagud. Og hænderne bliver oppe ved brystet bagud. Så arbejder man med de muskler, der sidder øverst op på ryggen. Nu vil jeg arbejde med de muskler, der sidder i lænden. Nu arbejder vi med de muskler, der sidder heroppe. Så skal helst kunne mærke det og lave det cirka 10-15 gange. Sådan. En anden øvelse, der var god, det var at komme op i et V. Sådan. Og så armene ned. Kom op. Stræk armen. Og langsomt ned igen. Kom op. Og ned. Så op i et V. Og ned igen. Super godt. Man kan kombinere den, øvelsen. Det er, kom ned i knæ, i en squat, bagud med numsen, kom op, så kan man hive tilbage. Ned og op. Det gør det en lille smule sjovere, og man kombinerer 2 øvelser i en. Sådan. Man kan lave den ved at vende sig om, så kan man lave en ny øvelse. Der findes flere styrkegrader her på de her elastikker. Og der findes der findes en meget let, en lidt sværere og en meget, meget hård en. Så jeg vil vælge at bruge mellem, fordi meget tit den lette, den er alt for let. Men her der kommer man lidt frem, så tager man sine arme ud til siderne og samler her. Det er brystmuskulaturen, man arbejder med. Den her muskel her. Sådan her. Ud til siden og samle. Ud til siden og samle. Man kan lave den lidt om. Det er en slags armbøjning. Pres og kom tilbage. Så I skal have armene på niveau med skulderen. Pres og tilbage. Pres tilbage. Pres tilbage. Sådan. Når I lavet de her øvelser, så er I faktisk fat i alle musklerne, undtagen mavemusklerne. Fik jeg at vide, at man ikke skulle lave noget siddende eller liggende på gulvet, for det kan være uhygiejnisk. Men de øvelser kan man lave derhjemme. Men ellers kan man lige prøve at lave noget her. Kom ned og ned